I dag udtager julemanden jo sin trup til de to kampe mod Nordjylland og Slovenien i EM-kvalifikationen. Men mine damer og herrer, katastrofen indtræder her nogle timer før, at han udtager truppen. Så indtræder, hvad fanden end det hedder, julemanden forlænger med DBU, mine damer og herrer. Og det her, det er noget værre lort. Det er rigtig, rigtig lort, ikke? Det er rigtig, rigtig skidt. Julemand, som lige har leveret måske det dårligste VM nogensinde. Måske det dårligste VM nogensinde med Danmark. Hvor man sluttede sidst i gruppen. Hvor man havde det dårligt over at være i landet. Han havde det dårligt over at være i landet. Skal vi se, om de kan finde den, ikke? VM, jeg selv om jeg kan finde den, ikke? Der VM, sådan her. Ja, her, ikke? Hvor man havde det dårligt over at være i landet. Han havde det dårligt, da han var nede på hotellet. Han kunne ikke rigtig lide at være i landet. Han havde det dårligt med de fake fans, der var på hotellet. Prøv at overveje at have en leder, som står i spidsen for VM. VM, det er det største i fodbold. Det er det største i fodbold. Det er større end alt andet. Det er større end Champions League. Det er større end alt. Der har du en leder, som havde det dårligt med at være i landet, mand. Han havde det dårligt. Skal vi se, om vi kan finde det? Skal vi se, om vi kan finde det VM, han har leveret? Skal vi se, om vi kan finde det VM, som han har leveret her? Den er her, Babbe. VM, det er selvfølgelig halvt år siden, hvis du har glemt det, så genopfrisker vi lige Danmark sidst i den her pulje. Måske, og det vil faktisk sige, det er faktisk den nemmeste pulje af alle puljerne. Danmark kom i den nemmeste pulje. Selvfølgelig er Frankrig gode, det er rigtigt, men Australien og Tunisien, det kan man altså ikke få meget bedre, medmindre man selvfølgelig får kommet i gruppe med Katar, hvor Danmark scorer et mål. Danmark scorer et mål, som var et heldigt hjørne, hvor AC han scorer. Danmark scorer et mål. Man spiller 0-0 mod Tunisien, og der lavede jeg en video, da Danmark røg ud til Tunisien. Der lavede jeg en video her på kanalen, hvor jeg siger, at Danmark er på vej ud af VM. Der havde vi kommentarerne åbne på kanalen. Det har vi ikke mere, vel? Hvor nogen siger, at jeg var helt væk, og Danmark skal nok gå videre, osv. Jeg vidste, at hvis Danmark ikke var nået Tunisien, så var slut. Det her, det er et psykotisk VM, mine damer og herrer. Altså, det er en kæmpe gave at gå videre. Okay, så har man så mødt Argentina, når man er blevet toer, men det kan vi godt leve med. Men man er nødt til at gå videre fra den her gruppe. Og hvis man ikke går videre med fra gruppen, så kan man også godt leve med det, hvis man for eksempel vinder en kamp, eller et eller andet. Lad os sige, man vandt 2-0 over Tunisien, eller et eller andet, og man så stadig ikke gik videre, eller et eller andet. Okay, så kan vi leve med det. Men det var en patetisk omgang for julemand. Det var det, ikke? Det var en patetisk omgang for julemand, ikke? Så det er rigtig, rigtig skidt, at julemand forlænger. Ikke? Så nu skal vi lige læse, Peter Møller han siger. Peter Møller han er dum som en dør, ikke? Prøv at se her. Midt i rygterne om en fløjt mellem Ajax Amsterdam og Kasper Julemand, er der nu styr på den danske landstræners fremtid. Tirsdag middag oplyser DBU, at man har valgt at forlænge samarbejdet med Kasper Julemand frem til sommeren 2026, ikke? Den nuværende aftale, den udløb næste år, ikke? Og så skal vi se, hvad han siger her. Det største mundlår, jeg har læst i mit liv. Prøv at se her. Vi er meget glade for forlængelsen. Kasper har sammen med spillerne og staben gjort det fantastisk og har skabt store sportslige resultater med blandt andet EM-semifinalen og en suveræn VM-kvalifikation. VM-kvalifikationen, den var flot. Det er rigtigt. Det var rigtig, rigtig flot. Men den her EM-semifinalen, det er det mest patetiske heldige, at du ikke fatter, hvor heldigt det var. Og hvis du ikke kan huske det, hvis du sidder og tænker, jamen altså resultatet isoleret sig, du kigger på det, så er EM-slutrunden, det er jo fuldstændig vanvittigt lækker. Det er det. Da Danmark vandt EM for rigtig, rigtig mange år siden, ikke? Der var man altså i gruppe med Sverige, Frankrig og England, hvor man så tabte Sverige, og så gik man videre. Ikke? Det var en fuldstændig vanvittig gruppe at gå videre fra. Danmark blev to i gruppen, ikke? Og så vandt man altså over Holland og Tyskland. Der slår man altså de helt store missekatter. Ikke? Danmark vandt EM 92. Det var helt sindssygt, ikke? Jeg var 4-5 år gammel, så derfor så kan jeg ikke huske det. Du ved vel? Men prøv at se, hvordan Danmark de kom i EM-semifinalen. Det er altså den her gruppe her, en fuldstændig vanvittig nem gruppe. Belgien var selvfølgelig rigtig god. Det er klart, det var det pointe. Lukaku og Vektor rigtig, rigtig vanvittigt. Hazard kunne stadig godt spille fodbold der, du ved, ikke? Man taber altså to kampe. Man taber, selvfølgelig taber man til Finland. Det var uheldigt med Eriksen. Men den til kamp taber man. Så taber man så bagefter til Belgien. Og vinder så en stor sejr over Rusland på hjemmebane i parken. Vi skal huske det, på hjemmebane i parken. Det er altså ikke særligt tit, at man kan gå videre fra gruppen med kun 3 point.
Så man taber to kampe, mine damer her. Man taber to kampe til Finland og Belgien, og får så en gratis sejr over et latterligt dårligt russisk hold. Det er altså det vi kigger i. Det er fuldstændig vanvittigt, at man kan gå videre fra gruppen. Skal vi prøve at se på nogle af de andre grupper? Er nogle af de andre grupper, hvor man kunne gå videre med kun 3 point? Skal vi se her? Ikke? Det var der ikke. Den gruppe, der skulle man have 4 point. Så kan vi se gruppe C. Ikke? Der skulle man have 6 point for at gå videre. Ikke? Gruppe D. 4 point også. Gruppe E. 5 point har Spanien for at gå videre der. Og den sidste gruppe, der har man også 4 point for at gå videre. Altså, det er jo fuldstændig grotesk held, at Danmark gik videre for den gruppe. Danmark fuldstændig patetisk i gruppespillet her går videre. Okay. Det mest vanvittige held, du nogensinde vil opleve til en slutrunde, at Danmark går videre. Det er fuldstændig vanvittigt. Okay. Så går man så videre. Kvart, eller round 8-finalen. 8-finalen, ikke? 8-finalen, hvor man så møder det et så dårligt Wales-hold. Wales-hold, der var helt væk, hvor Danmark vinder 4-0. Et Wales-hold, som var simpelthen så dårligt. Danmark spillede godt, det er rigtigt. Men et Wales-hold, mine damer og herrer, det kan man altså ikke få meget bedre. Og så i kvartfinalen, der vinder man så over Tjekkiet, som kun var i kvartfinalen, fordi at De Ligt fik rødt kort mod Holland. Det er fuldstændig vanvittigt, at man kommer i en EM-semifinale. Du kan ikke, altså med den gruppe Danmark var i, altså det er jo helt vanvittigt, nu kan jeg ikke huske, hvilken gruppe det var, Danmark var i. Hvad? Det mest svineheldige nogensinde, gå videre fra gruppen, med en gudeløjetrækning bagefter, hvor man møder Wales og Tjekkiet bagefter. Det er jo ikke noget med, at du fik jo i Tyskland, og så England, eller Tyskland, eller Italien, eller et eller andet. Du fik altså creme de la creme af lækkerhed middelmåde hold. Wales var dårligt, Tjekkiet var udmærket, ikke? Men ikke mere end det. Så det er bare, hvis man har glemt, selvfølgelig var det stort Danmark kom i semifinalen, men vi skal lige huske på, hvilken baggrund det lykkedes Danmark at komme i semifinalen på. Der blev ikke vundet over nogle af de store hold, og man mødte kun et stort hold, Belgien, hvor man tabte. Man kom godt af foran i starten, hvor Josef Borten scorede inden for, var det 2 minutter, eller hvad fanden det var, ikke? 5 minutter, et eller andet scorede han, tror jeg det var, men altså, den dårligste gruppe. Jeg ved ikke, om den dårligste gruppe i EM, det kan godt være, det ikke var det, men altså, så heldigt, at man kunne gå videre med 3 point. Det skete ikke i nogen af de andre grupper. Og så en drømmevej til drømmevej til semifinalen, Ullmann. Ikke? Og så leverede han det her patetiske VM. Ikke? Det er rigtigt, som Peter Møller siger, at VM-kvalifikationen, den var god. Det var den. Men igen, hvis du leverer en god VM-kvalifikation, når du så bagefter leverer det her VM, jamen så er det jo ligegyldigt jo. Altså, det er jo lige meget jo. Altså, jeg kan godt acceptere at ryge ud af gruppen. Det kan jeg godt. Jeg kan godt acceptere at ryge ud af gruppen til VM. VM, det er svært. Men ikke med den her gruppe. Det kan jeg altså ikke. Og ikke med den indsats, der blev lagt for dagen. Man scorer et mål. Man scorer et mål til VM, Beppe. Og det er jo sådan noget, de aller dårligste hold. De scorer. De aller dårligste hold. Danmark er ikke en af de dårligste hold. Vi skal huske på, at Danmark var den største favorit udover top 9 holdene, og top 9 holdene, der var alle top 9 holdene med, udover Italien var ikke med, så Danmark var den 9. største favorit på oddset til at vinde VM. Ikke? Når man snakker med Eriksen og så videre, Julemand, Peter Møller og så videre, de troede på, at en semifinal, det kunne sagtens lade sig gøre. Ikke? Så det er dårlige nyheder, det her, Beppe, det er det. Ikke? Der har han lavet en god ting, og det er VM-kvanden, og EM var så svinehammerende heldigt, som jeg siger her, den eneste gruppe, hvor man kunne gå videre med 3 point, det var i Danmarks gruppe. Alle andre grupperne, alle de andre grupper, der var det enten 4 eller 5 point, eller nogle gange 6 point for at gå videre. Så vi skal lige huske, Julemand, han er den heldigste træner i, den heldigste danske landstræner nogensinde. Så derfor så er det ikke varme tider. Det er det ikke. Det er det ikke, Beppe. Udover det, jamen, så har man lige tabt til Kazakhstan, ikke? I EM-kvalden, skal vi lige tage den op her, EM-kvalden, ikke? For lige se, om vi kan finde Danmark her, det er lidt svært at finde,
ikke? Lidt svært at finde, jeg kan ikke huske, hvilken gruppe Danmark er i, ikke? Man har lige tabt, ikke? Til Kastanien, vi kan finde den her, den er her, ikke? Her er den. Danmark ligger godt nok to lige nu, efter to kampe. Men altså, det var mod Finland, hvor man skulle først score i 81. minut, eller så har man spillet uafgjort mod Finland, ikke? Man scorer først i 81 minutter, så scorer man så også lige bagefter, ikke? Og så tabte man så til Kastan, hvor man får en 2-0 ved pausen og smider den. Så altså, jeg er ikke stor tilhænger i julemand. Hvis man ikke ved, hvad der har foregået, man bare kigger på, man kom i EM-semifinalen. Ja, men det var flot at komme i EM-semifinalen, men den måde, det skete på, det var altså så svinhamrende heldigt, at du ikke fatter det. Ikke? Der er en stor mulighed for, at Danmark ikke kvalder til EM. Det er det, Beppe. Vi håber selvfølgelig, jeg håber selvfølgelig, at Danmark kvalder til EM. Altså, jeg ønsker, at vi sidder her om 14 dage, når begge kampe er spillet mod Nordjylland og Slovenien, at Danmark har vundet to kampe. Det er det, jeg ønsker. Jeg ønsker en stensikker vej. Jeg ønsker en stensikker vej til EM. Altså, hvis Danmark taber til Slovenien, så er de altså 6 point på førstepladsen allerede. Ikke? Så er de 6 point på førstepladsen, hvis Danmark taber til Slovenien. Så det er der ikke råd til jo. Og man kan nemt tabe til Slovenien. Det kan man nemt. Det er et random dansk landshold, der kommer ind. Det er det. Der er ikke styr på noget som helst. Det er der ikke, vel? Så vi må bede til de højere magter af Danmark. De leverer nogle gode trailer her. Men vi kan nemt sidde tilbage med en uafgjort mod Nordjylland. Og så en tabt kamp til Slovenien. Og så kun på 4 point her. Og så kan det være Finland vinder deres kamp. Kastan vinder deres kamp. Og kan være Nordjylland vinder en anden kamp. Og så kan det være, at Danmark måske er nede på en 4. plads her. Det kan vi nemt. Ikke? Danmark kan også ligge på førstepladsen. Det kan man også, hvis man vinder over Slovenien. Ikke? For eksempel vinder 200 over Slovenien, og så er Savo Nordland, så ligger Danmark nok i der. Ja. Men shit, man. Det ser ikke godt ud. Det gør det ikke. Så jeg synes ikke, det er varmt, at julemand forlænger. Det synes jeg ikke. Den heldigste danske landstræner, det eneste gode, han har leveret, det er som sagt, VM-kvalifikationen var flot. Men hvad skal man bruge VM-kvalifikationen til, når man leverer det dårligste VM nogensinde? Kæft, hvor er det dårligt. Så ja, julemanden forlænger. Jeg synes, det er en katastrofe. Han er så svinehammerende heldig, julemand. Det er han. Han er så svinehammerende heldig. Det er så vanvittigt. Det er det. Ikke? Og ja, vi håber, at vi kvalder til, VM. Det håber vi på. Eller kvalder til EM, det håber vi på. Men han er elendig, og han er så svag mentalt, julemand. Det må vi sige. Han er så svag mentalt. Ja, man var i VM i Katar, man har det dårligt med at være i landet. Hvis du har det dårligt med at være i landet, jamen så bliver man derhjemme. Så lavede ham og DPU en kampagne, hvor de skulle have det der anførbind, det der One Love, ikke? Hvor de skulle demonstrere mod rettigheder og så videre og så videre, ikke? Og så blev de sat på plads af FIFA. Der var ikke, om de kan godt have det på, men så har anføreren bare god kort og så videre og så videre, ikke? Og nu værd med at lave de der kampagner, som jeg har sagt før. Jeg synes, det er fint nok, at man ikke tager til VM. Jeg har klappet hænderne, hvis Danmark kvalder til VM, og så de siger, at vi tager ikke til VM, for vi vil gerne statuere et eksempel på, at vi finder os ikke i de her migrantarbejdere, som er døde, og 5.000 eller 6.000, og mange af dem, der er døde. Og man så bliver hjemme. Men når man så tager ned til festen VM, så kan man jo ikke brokke sig, når man så er dernede, vel? Der var så meget fokus uden for banen, også fra julemandens side, og derfor leverede man så det dårligste VM nærmest nogensinde for Danmark. Med sidst i puljen med Tunisien og Australien. Man vandt ikke over hverken Tunisien eller Australien. Man scorede ikke engang et mål mod Tunisien eller Australien. Det gjorde man altså ikke, hvad. Føj for helvede. Rigtig dårlige nyheder af julemand forlænger kontrakten. Jeg ønsker det bedste for julemand. Jeg ønsker, at Danmark kvalder til EM, og så leverer et fremragende EM. Det ønsker jeg. Men det tror jeg altså ikke på, Babbe. De to slutrunder, han har været til. EM-semifinalen for Danmark, hvor man bliver tre, hvor man så heldigt går videre fra gruppen med 3 point. Du så, som jeg viste lige før, der var ikke nogen af de andre grupper, hvor man kunne gå videre. Man starter med at tage 2 første kampe, og går alligevel videre, fordi man er heldig med, at de andre resultater går op i en højere enhed. Det er han er simpelthen en skandaløs mand, julemand. Det er han skandaløs. Så vi håber det bedste for julemand, men jeg sidder ikke klar på hænderne over det her, vel? Senere i dag, der skal vi reagere på truppen, når den kommer ud. Så laver vi en video med, det kan godt være, at det først bliver sent på dagen, men vi skal nok reagere på truppen, når den kommer ud senere, ikke hvad? Puh, hej.